Kom nu, jeg vinder. Jeg vinder. Ja. Han er sikkert bare one-shot lige nu. Det mener jo ikke det der. Vel. De havde en minigun. Hvordan har de fået en minigun? Var det dig, din lille bamse? Er det dig? Er det dig? Nej. Jeg kan ikke løse med dig mere. Hvordan har du det med det? Hvorfor kan jeg ikke løse med dig mere? For du hele tiden kvæler mig. Oh my god. Det er faktisk ved at blive ret godt irriterende. Så jeg gider godt at lade være med at slå mig i benet. Og for en anden skyld. Hver gang du kvæler mig, så mister jeg min stemme. Okay. Hvad har du med det? Hvad? 2 dage senere. Hvad? Nej, ikke skyd mig. Please, ikke skyd mig. Jeg er lige kommet over min forkølelse, så jeg ikke lyder sådan her. Men please ikke dræb mig. Nej.